altså ikke længe, til vi er der. 4 kilometer. Sidste destination? Ja. Er det Val d'Isère, der kommer der? Det er Val d'Isère, og der står også der på skiltet. Der er velkommen til Val d'Isère. Bienvenue af Val d'Isère. Jeg overhaler dig, Lille! Goddag, maler. Goddag og velkommen til Val d'Isère. Og hej, tak for det. Godt at se jer. Jonas, Augusta, Smilla og Willum. Hej med jer. Er I glade og klar til at tage på ski? Ja, det synes jeg. Det skulle da godt. Ja. Og jeg har hørt lidt, at Jonas skal på Pispedy i gang i morgen. Ja, det er jeg meget spændt på. Det skal han nu. Ja, det bliver godt, tror jeg. Ja. Men så synes jeg, at vi skulle tage ud og stå lidt på ski os to, så vi lige kan få varmet lidt op til morgen. Vi ses senere. Hygge jer. Hej. Hej. Vi går og tager en lift i overkomsten. Og os to, vi tager skiene på, og så dribler vi ned og tager den her stille og roligt op, og så kører vi over til den store gondol herovre. Vi skal op i terrænet. Okay, men du skal lige se, altså nu har jeg jo fået nogle skrækoplevelser undervejs. Lige præcis. Jeg vil meget gerne starte lidt stille og roligt. Vi starter her på det her stykke her. Okay, fedt. Det er på vej ned til dig. Hvis det går helt galt, så tager vi turen én gang til. Okay. Hvorfor hedder du egentlig maleren? Fordi jeg er malermester, derhjemme i Danmark. Okay. Så derfor hedder jeg maleren. Du hedder ikke det navn, du hedder? Det er bare det, jeg hedder, jo. Okay. Og det er maleren. Ja, maleren. Der er mange malere, men der er kun en maler. Hvis jeg nu skal spørge efter dig, så råber jeg ikke, hey maleren, hvad så? Så siger du bare, hey maler. Hey maler. Okay. Lige præcis. Fedt. Sådan super fedt. Jeg tager min ski på. Er du klar? Ja, jeg skal bare lige... Det er i orden. Hvad hedder det nu? Den her lift, maler, den kører ikke så langt op, vel? Nej. Fordi jeg vil meget gerne starte sådan stille og roligt. Lige præcis. Kan jeg mærke. Er det sådan et eksklusivt, altså det er lidt mere eksklusivt? Det synes jeg, personligt. Val d'Isère er lidt mere eksklusivt end andre steder. Det er lidt dyrere end andre skisportsteder og lever og sådan ting også. Ja. Altså en liter mælk koster meget. Ja. Jeg kan vildt godt lide pasta. Ja. Pasta, det er helt klart min yndlingsspise. Okay. Bonjour, mes amis. Så er vi i Safeland. Det var super fedt. Rart for mig lige at tage ski. Primært de mennesker, der er herinde, ikke? Jo. Kan ikke stå på ski. Nej. Der er lidt nybegyndere, der er sådan en grøn zone, men vi stadig kommer op i bjerget, så vi ikke kører alle sammen dernede og leger. Ja. Så vi får lov til at se noget også. Så vi føler, at vi er på skiferie jo. Ja. Prøv at kopiere, hvad jeg laver. Jeg prøver at vise det godt, jeg kan. Ja. Så prøver du at kigge på mig og lave det samme. Det er den måde, man lærer mange gange mest muligt af det. Godt, kom. For ikke at falde, så skal vi faktisk læne os den vej, vi er bange for at falde. For hvis jeg står sådan, jeg er bange for at falde ned, så står jeg med strækt ben. Yes, står med strækt ben, og så har jeg alt vægten herinde. Ja, det er det, jeg gør. Hvis jeg gør det på en stejl piste, så vil jeg rushe ned. Okay, Jonas. Så er dagen kommet, hvor vi skal på Pispedy. Ja. Den forsvundne pist. Ja. Bare vi ikke forsvinder i den, kan man sige. Det er jo det, vi prøver at lade være. Ja. Men det er jo ikke normalt for en person, der ikke har stået mere på ski for dig, end at køre på det her. Men jeg synes, du skal have chancen for at opleve noget, bare ud over at stå på ski, men også opleve lidt naturen her. Så jeg synes bare, at vi skulle stille og roligt køre ned, og når det bliver sådan, at vi ikke gider at køre, så går vi bare og nyder naturen. Husk at nyde det, kigge omkring. Der er altså ikke mange, der oplever det her på en uges ferie, eller en uge på ski der. Nej. Så... Men jeg kører bare efter dig og gør det samme, som du gør. Ved I, hvorfor en løve hedder en løve? Ved I det? Ja, det er vel noget med, at den er god til at løbe. Det er fordi, den kan løbe. Okay, så prøv at høre den her. Ja. Ved I så, hvorfor en tiger hedder en tiger? Fordi det er en dyr? Nej, fordi den kan løbe hurtigere. Ja, så er det, vi griner nu. Okay, nå, men jeg tror bare... Ja, vi er klar. Ja, godt. Okay.
Og Maler, så kan jeg jo sige, at når vi har taget den her tur gennem Bispe Dyb, Det er jo en hård tur jo. det er jo en ret hård tur. Ja, Og jeg tror, vi får varme. det tror jeg også. Så vil jeg gerne invitere jer på frokost. Det lyder lækkert. Så skal vi ikke bare have den i, Som en gulerod. som en gulerod? Ja, det er altid dejligt at have. At vi tager en Bispe gulerod. Dyb, og så spiser vi en rigtig god frokost op på La Folie Douce. Det lyder som en rigtig god idé. Okay. Fedt. Er ikke det Fedt. der? Jo, jeg sveder allerede. Så... Og nu kommer solen. Det kan ikke blive meget bedre. Nej. Timer tilrettelagt. Jeg synes, det er mega sejt ude. Fedt. Tak. Det synes jeg Det har også også. været sjovt. Mega sejt. Jeg har faktisk aldrig mødt nogen, der har stået måske i en uge og har været igennem Bispe Dyb. Nej, Nej, det kan, men jeg glæder mig til næste gang, hvor jeg er blevet lidt bedre. Fordi Ja. at, det kan jeg godt tror forstå. det Så kan bliver det være lidt sjovt at prøve. sjovere for dig. Det er klart. Hvad kalder vi den så næste gang? Nu er den ikke forsvundet. Så ved du, at den er der jo. Så hedder den piste fundet. Pist væk. Ja, nej. Ja, pist væk. Pist væk. Ja. Ej, hvor er det nederen det her.